I slutningen af 1800-tallet var der meget fokus på hverdagen og virkeligheden. Og det spillede sikkert en stor rolle, at naturvidenskaberne vandt frem. Man forholdt sig til det, der kunne ses og måles og vejes. For mange mennesker kom kristendommen ud i anden række. Mange anfægtede simpelthen Guds eksistens. Men der var nogen, der gik mod strømmen. En af dem var Joachim Skovgaard. Han har malet dette gigantiske billede af Kristus i de dødes rige, hvor vi ser, Jesus kommer ned i underverdenen, der hvor alle de døde venter på, at han skal komme og udfri dem og føre dem med op i himlen. Og alle disse mange døde sjæle, som vi ser til venstre i billedet, der længes hen mod ham, det kan opfattes i sammenhæng med tidens diskussion om, der var en Gud eller ej. Det, der nu sker på billedet, det er, at Kristus skal føre alle de døde op i paradis. Hvordan det paradis ser ud, det fortæller Joachim Skovgaard ikke noget om. Men der er andre malere, der på nogenlunde samme tid fandt paradis på jorden. Som for eksempel L.A. Ring, da han malede sin hustru i havedøren.